Løj så, folkens. Jamen, jeg har fået den der flinke mand, der går der, der hedder Nate, til at vise mig den her atomkølingsreaktor-ting. Det er simpelthen det største. Altså, det er, nu er vi på vej ud. Vi er kommet ind herhen. Og nu er vi på vej ud midt i. Og så skal I prøve at høre et ekko, der er herude, fordi at der er... How high is it, Nate? 500 feet? I don't know what that is in Danish. What is that? Do you know what it is in meters? Well, what is a meter? 3.3 feet, so divided by 3. So that's around 150, yeah, 75 meters. Okay, Nate siger, at det er 500 fod op til kanten der. Og vi er blevet enige om, at en fod er cirka en tredjedel meter. Så det er omkring 175 meter op til kanten. Og faktisk, det ved jeg ikke, om I kan se, men man kan gå. Der er en... Udenfor er der en... det lyder helt latterligt med det her ekko. It just takes you... I mean, to hear the echo, I'm sort of like listening to myself. sort of like... This is the echo test. Det var så ekko-testen. Det er det vildeste sted, det her. Det, jeg skal lige... jeg har taget et billede af trappen udenpå, hvor man kan gå op på ydersiden og komme op og gå op på kanten. Men det bliver en anden gang. Vi skal lige se, om I kan få fokus deroppe. Det er det sejeste. Jeg troede faktisk, det her var fra min yndlingsfilm, Brasil. Men det er det ikke. Men det er faktisk en reaktor, der ligner. Så... Vi ses!